det at være volontør, det er først og fremmest bare mega nice, og det er mega fedt, fordi at man får lov til at være noget for andre mennesker. Man får lov til at have en hverdag, der rent faktisk bare går ud på at give, og rent faktisk bare går ud på at være noget for dem, man er omkring. Man laver mange forskellige slags arbejde her. Man kan være i café, og man kan være i reception. Vi har en praktisk vagt og køkkenvagter, så man er alle steder, og man får lov til at opleve det hele. Der er en forskel på, hvad man laver, hvad man egentlig står op til hver dag. Og det kan jeg helt godt lide, det synes jeg virkelig er fedt. Jeg kan godt lide hjælpe der, hvor der er brug for det. Det er der primært inde i køkkenet og smørbrød. Det jeg bedst kan lide ved arbejdet, det er, at man føler sig hjemme her. Man føler, at man kender stedet, og på den måde også kan gøre det hyggeligt for de gæster, der kommer her, og dem, der kommer og bor. I forhold til de andre kollegaer, så er det også rigtig hyggeligt. Vi er omkring 20-25 her. Der er et godt fællesskab mellem volontører og andre ansatte, og de andre ansatte har været helt vildt gode til at hjælpe os i gang med at starte i arbejdet her. Og de har været gode til at tage hånd om os og bære over med os, når vi laver mange fejl i starten. Jeg synes, man får helt vildt meget godt med, og kulturelt med, at arbejde sammen med de andre. Vi kollegaer er meget forskellige, og det synes jeg kan rigtig meget, fordi man spiller sammen på en helt anden måde, end man er vant til. Og der er bare god stemning, så det er vildt dejligt at komme op til. I fritiden kan jeg helt godt lide at tage på eventyr og tage ud og undersøge, hvad Nuuk er for et sted, hvad Grønland egentlig kan byde på. Jeg kan helt vildt godt lide at tage ud i fjellene og udforske dem. Vi har snesko, vi kan tage på og så bare vandre et sted. Vi kan også tage vores bus ud til skiliften og stå på ski eller stå på langrend. Jeg kan bedst lide at komme på små ture, når vi er fri, sammen med de andre volontører. Det synes jeg er virkelig spændende og hyggeligt. Bare det, der er bjerge og sne og vand, giver helt gode muligheder for at lave nogle andre ting, som der ellers ikke vil være mulighed for. Og ellers så synes jeg bare virkelig, at naturen her omkring er fed. Ellers så synes jeg, at det er virkelig hyggeligt at være nede i byen og tage på café, tage ned på biblioteket, ned i centret og shoppe. Man kan tage i svømmehallen. Så der er utrolig mange muligheder her i Nuuk for at lave noget fedt, når du er fri. Lige meget om du er til shoppetur, eller om du er til eventyr ude i fjellene. Ellers så har vi også en masse diakoniarbejde, hvor vi rækker lidt mere ud til folket her i Nuuk. Som diakoniarbejde laver vi meget forskelligt, og vi har mega meget indflydelse på selv, hvad vi gerne vil lave. Noget af det, som jeg synes, der er allerfedest af diakoniarbejde, det er jo det er at møde hjemløse og møde fiskere. Møde dem, som de er, og møde dem præcis i den situation, de står i. Noget af det, jeg synes, der er hyggeligt, det er, at vi hver onsdag skiftes til at være nede og hjælpe i Frelsens Hær med at dele mad ud. Der er også andet diakoniarbejde, som vi selv tager initiativ til. Blandt andet har vi en strik- og spilleaften, og så er vi lige i gang med at finde ud af, om vi ikke skal have arrangeret noget sømandshjemsfodbold. Så har vi været på plejehjemsbesøg, hvor vi har siddet og strikket, og vi har syet perler og spillet Olsen med de gamle damer. Det kan også være, at det er at tage med ud og besøge dem, der sidder i fængslet, og tage ud med kaffe og kage derude. Det kan også være, at man mere har lyst til at tage på havnebesøg, hoppe ned på havnen, som ligger lige hernede, med kaffe og kage, og få en god snak med dem. Ellers så er der hjemløse morgenmad, hvor der er andagt, og så er der gratis morgenmad til hjemløse bagefter, hvor man sidder og hygger. Så det er også noget af det, jeg holder allermest af ved at være volontør, det er, at man har det diakoniarbejde og kunne møde folk, der hvor de er, og der hvor de har brug for det. Det er virkelig fedt at være afsted sammen med andre volontører, og det er så givende, at man har nogen, som står i fuldstændig samme position som en selv. Og jeg synes, det er virkelig hyggeligt at bo sammen og lave ting sammen. Og
ligesom bare dele hverdag med hinanden. Det er vigtigt, at der også er andre volontører, synes jeg. Dem kan man læse af på og lytte på og ja, give og tage. Vores forhold til vores bestyrerpar har været helt vildt godt og er enormt trygt. Og det er med til at skabe en glæde for hverdagen heroppe i Nuuk. Og det er bare helt vildt fedt, og man kan mærke, hvor meget de gerne vil os. Og så er de rigtig gode til at lytte på os. De er gode til at spørge ind til os, og vi har en aften om ugen, hvor også volontører vil tage hjem til bestyrerne. Spiser sammen med dem, og ellers så sidder vi bare og spiller lidt og snakker allermest. Så det er bare helt vildt dejligt at have et bestyrerpar, som man kan have god kontakt til. Jeg er rigtig glad for, at jeg er kommet til Nuuk. Det er gået langt over mine forventninger. Nogle af de helt gode grunde til at tage til Nuuk på sømandsfirmaet som volontør, det er, at her i Nuuk, der har du en fed by. Du har et kæmpe havneområde, som du kan besøge og blive fascineret af, og du kan møde mange mennesker der. Du har nogle af de højeste fjelde, som ligger tæt på byer i Grønland. Så der er rigtig meget eventyr, der er rigtig meget storby, der er rigtig meget havne- og fiskermiljø. Og det er en rigtig god blanding af alt muligt fedt fra Grønland.